Jeg vil altid elske dig. Ligegyldigt, hvad du har gjort eller ikke gjort. 035-27, Løsland. Lad være med det der. Lad dig være. Svendt. Kan jeg køre? Nej. Det er så røgsygt, du skal afsted, altså. Så har du hele huset for dig selv, så kan du rode lige så meget, du vil. Kan vi bare blive hjemme? Der er nu præcis 14 timer til, vi rejser. Det her det er det sidste, jeg kommer til at sige til jer på dansk grund. Jeg ved, at der er nogen af jer, der ikke har været der før, som er nervøse for, hvad der venter jer. Og til det vil jeg bare sige, I kommer ikke til at møde noget, I ikke træner til. Klokken 9.37 dansk tid styrte en af vores troppetransporter ned. Der var 9 mand ombord. En af dem var Michael Lundberg. Alle de ombordværende omkom. Det gør mig ondt. Michael er død. Hvad står du sidst her? Har jeg bare ingenting. Forstår du det? Vi løber det ikke her til mor, så det ikke skal være, så kan man det. Du må ikke bare loftet ind i syltetøj, så den klar, når den kommer ned. Ja, det tror du var sådan en dum svin. Jeg har også bare synes, du har altid været en røvsyg smag på din øjelæb. Det er bare, fordi vi savner Michael. Jeg har ikke mærket det. Tror du ikke, man kunne mærke det, hvis han var død? Michael, han er sgu da ikke røde banker, vel? Han er ikke dokkede, uskyldige mennesker oven i hovedet, for at få dem til at udlære penge over den nok. Hvad ved du om det? Jeg ved, hvad det var, der skete, mens du var væk. Har du været sammen med hende? Hvad sker der? Ligegyldigt, hvad du har gjort eller ikke gjort, så vil jeg altid elske dig.